Hvordan går det? Det går fint nok. Jeg var bare lige forbi for at aflevere de penge, jeg skylder dig. Men du var ikke hjemme, så din kæreste tog imod. Nej. Men kommer du ikke med op? Ej, det passer altså lidt skidt. Kom nu med op, så laver vi noget mad eller noget. Hvad får du vist til det? Din kæreste, eller? Ja, det ved jeg sgu da godt, mand. Det skal også længe siden. Ja, men altså. Hvordan har du det? Du har bare smidt jakken hernede, hvis det er. Okay. Nå, men det er skønt, at det begynder at blive så dejligt vejr. Ja, det er super lækkert. Gud, kender I to hinanden? Ikke sådan rigtigt. Altså, jeg var lige oppe før. Nå, kan vi ikke have et par øl? Det var sjovt. Nå, bror, hvordan går det med damerne? Ej, det må jeg også ud. Jeg var lidt træt. Lad mig lige. Okay. Det må jeg altså undskylde. Jeg var altså. Det er sgu ikke noget normalt at gøre, altså. Det er fint nok, det skal du ikke tænke på. Nå, bror mand. Hvad så? Hvordan har du det? Fint. Nu skulle du komme her i mit hjem og spise mad og få tørret skødet af det hele. Hvordan går det med dig? Vi ses sgu aldrig mere. Nej, men... Altså, har du overhovedet en kæreste eller noget? Nej. Der er noget, jeg ikke har været helt ærlig om. Noget med sådan kærester, du ved. Det er det, jeg siger for fanden. Vi skal bare snakke. Nej, lad mig lige. Det er mig og Louise. Skat, jeg skal nok åbne. Nej, jeg skal nok gøre det, skat. Bare sæt dig ned. Men Hej. Hej, jeg hedder Kasper. Hej, Peter. Hvad vil du? Du er måske Louises bror, eller hvad? Nej, jeg er Louises kæreste. skat, jeg kan forklare det her.